Bo, efter stoppet, efter at have stoppet med at samarbejde med Rasmus Monnerup, overtager du den daglige træning nu her, indtil en permanent løsning er fundet. Hvad bliver det for en opgave nu at være alene om? Det bliver en stor udfordring, først og fremmest, at overtage efter en træner, som i mine øjne var absurd kompetent fagligt, fantastisk fagligt og en kæmpe inspirationskilde. Så det bliver en stor opgave at skulle løfte, og en opgave, jeg er ekstremt ydmyg omkring, men også en opgave, jeg glæder mig til. Og som jeg sagde til spilleren derinde, så var det ikke her, jeg havde regnet med at skulle stå, da jeg for 8 måneder siden lagde støvlerne på hylden. Men nu står jeg her, og så må man være sit ansvar voksen. Ja, du har netop for kun 8 måneder siden, som du siger, ved årsskiftet, stoppet din egen aktive karriere og blev assisterende træner. Kan det betyde noget, at du stadig har været så tæt på drengene? Det kan det godt. Som jeg også sagde til dem, så er den eneste medicin imod sådan noget her, jeg har selv prøvet det en del gange som spiller. Når den eneste medicin, det er sejre. Og så kan man sige, hvordan vinder man fodboldkampe? Og det gør man ved at få proppet noget glæde og noget selvtillid i de her gutter. Og så tro på, at det vi løber og arbejder med også er det rigtige. Det er sindssygt vigtigt. Som jeg også sagde til dem, så når vi træder ind på kridtstregene, så er det vores space. Og derinde er der ikke nogen, der kan røre os. Og der tror vi på os selv. Både individuelt og kollektivt. Og så må vi reelt set face alt det støj, der omkring banen lige nu, sammen og kollektivt. Og hvad bliver udfordringen i forhold til onsdagens kamp og få spillerne på banen der? Er de klar til det, føler du? Ja, det er sindssygt. De er jo også professionelle. Og så synes jeg også, at det er vigtigt, og hvis man må bruge en kliché om, at det her, det er bare fodbold. Så det her med at have ondt af sig selv, det kan man godt pakke væk. Og også min, altså det som jeg også sagde, det, altså når man står i sådan nogle situationer, så må man være sit ansvar voksen. Og så må man løse dem. Altså det er en kæmpe udfordring.